Tænd for boosteren på on-off-knappen. Tryk på autoknappen. I øverste venstre hjørne vises S1, hvilket betyder, at du nu skal indtaste værdier for step 1. Efter at have trykket på autoknappen, vil 3000 watt blinke. Brug plus- og minus-tasterne for at indstille den ønskede styrke. Tryk på temp og brug plus-minus-tasterne for at indstille den ønskede temperatur. På samme vis kan den ønskede tid indstilles ved timer og plus-minus-tasterne. Når de ønskede værdier er indstillet efter ønske, trykkes på auto, og S2 vil nu vise sig i øverste venstre hjørne. Indtast nu igen de ønskede værdier for temperatur, tid og styrke, og tryk på auto for at fortsætte til step 3. Indtast op til 9 mæskesteps på samme måde, inden urtkogningen indstilles. Tjek derfor din opskrift for temperaturer og tider og få indtastet disse korrekt. Når temperaturen indstilles til boiling, vil det samtidig indikere, at urtkogningen starter, når denne temperatur nås. I boiling mode kan indsættes op til 9 humlealarmer, for hvornår der skal tilsættes humle, krydderier, sukker eller andet. Humlealarmerne skal indstilles med den længste tilbageværende tid først. For eksempel 60 minutter, så 45 minutter, så 30 minutter og så videre. Når alle værdier i alle steps er indtastet, trykkes på start og boosteren starter opvarmning til det første step. I venstre hjørne vises nu S1, hvilket indikerer, at step 1 er i gang.